Hej, jeg hedder Tia, og jeg er elev og mobberen. Jeg hedder Elefant, og jeg er elev og mobberen. Hej, jeg hedder Panda, og jeg spiller elev og offret. Hej, jeg hedder Løve, og jeg er læreren. Så. Er du klar? Grib, Tia! Jeg har den! Grib, Elefant! Jeg har den! Du fangede den ikke. Skal vi lege noget andet? Okay, vi leger noget andet. Skal vi tegne? Okay. Okay, kom. Hej, hvad laver I? Hvad skal vi tegne? Hvad laver I? Nej, Leger I? kom, vi går herhen, Elefant. Kom, Må vi jeg går. være med? Kom, vi går. Må jeg ikke være med? La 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 la. Jeg ved godt, det er forkert at drille, men jeg vil gerne være en del af fællesskabet. Jeg ved det, når jeg driller, men jeg vil så gerne høre til. Han er også en stille dreng. Han kan nok bedst lide at være alene. Jeg må godt sidde her. Hvad så, Panda? Har du pisset i bukserne? Ja, mand, du stinker af pandapis. Ej, hvor er I tavlige. Lorte Panda. Ej, det er kraftedeme også for galt. Lad være med det. Han har jo ikke gjort noget. Skal du fandme straffe, skal du. Til eftersidninger, og de andre skal vide, hvor dum du er. Jeg gjorde ikke noget. Jo, du gjorde. Jeg så det selv. Nu stopper det. Det var Panda Du selv. stopper det for altid. Det er altid dig, Tia. Ja. Det er dig skyld. Det er din skyld. Altid. Du har altid problemer i klassen. Godt nok groft. Den tiger. Jeg må finde en passende straf til ham.